Du lytter til Radio Skive, kendt i de byrødder. Netop nu her i studiet har jeg også fået besøg af Gregers Frederiksen fra Venstre. Hvorfor har du valgt at være politisk aktiv? Jeg tror, i en eller anden form, så har jeg altid været politisk aktiv. Men selvfølgelig, jeg har ikke sat i byrådet før. Men jeg har altid interesseret mig for lokalområderne, hvor jeg har været i henholdsvis i Odense, og så i de sidste 20 år, hvor vi har været selvstændige, min kone og jeg, der har vi boet i Jærk, så der har vi en, som også interesserer mig. Så der har vi altid på en eller anden måde været aktiv. Også politisk, vil jeg sige, har været interesse. Jeg har også været medlem af Venstre i flere år. Så det er derfor, jeg måske har valgt at gå lidt længere. Og så på opfordring. De sidste to valgperioder er jeg blevet opfordret til at stille op. Og så synes jeg, skulle jeg nå det, så var det vist ved at tid, at hvis jeg skulle prøve at være aktiv inde i byrådet, så var det nu. Hvilken forskel vil du være med til at gøre for borgerne i Skive Kommune? Eller sagt med andre ord, hvad er din vision for Skive Kommune? Jamen, jeg kunne godt tænke mig, at Skive Kommune de bliver styrket på flere punkter. Vi har haft en tilbagegang i befolkningen, som vi må sige, vi gerne skal have stoppet. Vi kunne godt tænke mig at få en befolkningstilvækst i Skive Kommune i stedet for. Og det skal vi jo selvfølgelig gøre, for en af tingene er jo at styrke erhvervslivet. Jeg har jo arbejdet for erhvervslivet i mange år som formand for Business Skive i sidste 5 år, som jeg så er trådt ud af nu. Så er det den vej, jeg godt kunne tænke mig at gå og styrke det, så erhvervslivet de får nogle rigtige vilkår at arbejde under. Hvilke mål håber du, at Skive Kommune har opnået efter den her byrådsperiode? Jamen, jeg håber på, at vi kan se, at vi har stoppet tilbagegangen i befolkningstilvæksten. Og så håber jeg på, at vi kan styrke erhvervslivet mere end det, der er i dag. Vi har en erhvervsliv, der er rigtig stærk i Skive Kommune. Vi har nogle fantastiske virksomheder. Og så håber jeg på, at vores infrastruktur og de ting, der skal til for, at vi virkelig kan give den sidste spark til erhvervslivet, at vi får det ændret i den her valgperiode. Det er i hvert fald en af dem ting, jeg vil gå efter. Gregers Frederiksen, tak fordi du kiggede forbi her. Selv tak.